gamle dage, der sad jeg på bagerste række og ikke rigtig hørte efter. Og nu hvor jeg er i skole og har mine kollegaer med, jamen så pacer man lidt mere hinanden, og så sidder vi faktisk på forreste række nu. Og måske er lidt mere de der stræbertyper nu. Og det var jeg altså ikke dengang, jeg gik i folkeskole. Så det er også fedt at komme ud og snakke med de andre og bytte erfaringer med hinanden. Så det giver mig en bedre forståelse for, hvad det er, jeg har nede i kælderen. Så ja, jeg er blevet bedre til mit arbejde. Ja. Så har man ligesom en uddannelse at falde tilbage på.